dag har jeg jo fint besøg. Jeg har nemlig besøg af Hollywood-danskeren, skuespilleren Svend Ole Thorsen. Og vi er i gang med at se på billeder, og du havde gang i et billede med Clinton. Ja, jeg var i Greenville i Nordkalifornien og sætte op et gym for Clint. Han skulle lave en film der, ikke? Mm. Og han havde lånt Arnolds gym, og Arnold havde bedt mig om at sætte hans gym op. Og det tog mig så en uges tid, og da jeg så var færdig, så ville han betale mig. Så sagde jeg, du skal ikke betale mig, du er min helt. Ja, men jeg vil gerne betale. Jeg vil gerne betale dig. Så han, så put mig i din film. Jeg er tilfældigvis skuespiller og stuntmand. Nå, jamen, så går og snak med produceren, hvis der er noget tilbage. Og så var der en lille rolle der, med et par linjer i og sådan noget, hvor jeg skal falde ned af træer og alt det her. Og så arbejder jeg i Greenville med Clint Eastwood. Og træner med ham hver dag om morgenen, ikke? Og så havde jeg jo den her vane med at vække ham om morgenen. Og det gjorde jeg så fire morgener i træk, det er klokken 6 om morgenen, ikke? Og så var der så en morgen, jeg bankede på døren, så hørte jeg hans stemme. Svend, jeg kan altså godt selv stå op. Du skal ikke komme og banke på min dør mere. Så jeg, okay, Clint. Ej, det er cool. Men altså, du har også spillet sammen med andre danskere jo. Altså, Connie Nielsen for eksempel, ja. I Gladiator, ja, og Viggo Mortensen i Dalbo. Rigtig, ja. Sød. Men de andre danskere over i Hollywood, er det sådan, at mødes I efter optagelserne og synger vi mod fædrelandssange? Nej, det gør vi dog ikke. Vi alle har jo... For det første kan jeg ikke sammenligne mig selv med Viggo Mortensen eller Connie Nielsen. Jeg synes, de to er så dygtige og virkelig repræsenterer skuespillerkunsten på meget højt niveau. Jeg er jo kun en stuntmand, der ligesom kan sige lidt og sådan noget, ikke? Altså, jeg synes ikke, jeg kan sammenligne mig selv med det. Men jeg har arbejdet sammen med begge to. Connie i Gladiator og Viggo i Hidalgo. Mm. Og Connie er så sød. Og Viggo er så sød. Altså, de repræsenterer Danmark på en meget sød måde. De er jo alle sammen vældige. Begge to vældige, ikke? Men er det ikke sådan, at man så lige mellem optagelserne finder sammen, så snakker man lige sådan, om du er fra Danmark, og det er du også? Nå, jo, men, så bliver alle svinet til på dans, selvfølgelig. Ja, ja. Gør de det? Ja, prøv at se ham derovre, mand. Ja, selvfølgelig. Klar med nær. Ja. Men vi havde jo en kedelig oplevelse, hvor jeg var i Rom og lavede Red Sonja med Gitte Nielsen. Mm. Og vi havde sådan for vane, når vi var ude og sidde og snakke dansk. Og så var vi på et hotel, der hed Grand Hotel, ved de spanske trapper, og havde middag. Og selvfølgelig gik den tværs over bordet med dansk hele aften. Og så på et tidspunkt, så kom der en ældre mand over med hans kone og et par unge døtre på din alder, 18-19 år. Og sagde, god aften, jeg er ambassadør. Jeg repræsenterer Danmark her i Rom, og det har været en fornøjelse at sidde og lytte til jer. Her er vores visitkort. Og jeg blev altså rød i hovedet, fordi vi havde siddet og sagt mange grimme ting, ikke? Så man skal altså passe på, det der lærer jeg noget. Det er det. Ja, hvis du står udlandet, så skal du ikke snakke grimt på dit eget sprog, for der er jo nogen, der måske også taler dansk, ikke? Det er jo det. Ja. Ja. Det er jo kærlighedsuge her på Planet Voice, så når vi vender tilbage, så skal vi snakke lidt om Svend Ole og hans kærester.